Lad os sige, at du har 60 minutter til at træne. Hvordan får du så mest muligt ud af de 60 minutter? Det er temaet i denne her video, hvor jeg giver mit bud på, hvordan du kan strukturere en times starttræning. Lad mig dog starte med at sige, at der er ikke noget, der hedder én rigtig træningsplan. Den rigtige darttræning, det er den, der fungerer for dig, og det er den, der gør, at du er så fokuseret som overhovedet muligt hele vejen igennem. Når det er sagt, så håber jeg alligevel, at du kan tage nogle af de her tips til dig, og forhåbentlig optimere din egen træning. Så hvis jeg skulle sætte struktur på en times darttræning, så vil det se sådan her ud. Jeg vil starte med en 10 minutters opvarmning. Herefter 20 minutter, hvor der er fokus på et særligt område af spillet. Så vil jeg tage 5 minutters pause, dedikere 20 minutter til kamprelevant træning, og så til sidst vil jeg bruge 5 minutter på at evaluere dagens træning. Særligt det sidste, det er noget, der er dybt undervurderet. Lad os starte med opvarmningen, for den er mega vigtig. En god darttræning, den skal altid indledes med, at du først og fremmest finder dit kast, du finder din teknik, og du finder din rytme. Opvarmningen handler altså ikke om, at du skal spille godt, men det handler om, at du skal være klar til resten af darttræningen. Og derfor anbefaler jeg altid øvelser i opvarmningen, som ikke handler om, hvilken score du laver, eller hvor mange pile du har brugt på at lukke. I stedet for, så anbefaler jeg helt klassiske øvelser, som eksempelvis jorden rundt, eller at du dedikerer 10 minutter til at stå og kaste mod bull. Vær opmærksom på, at det handler altså bare om at finde kastet, det handler om at finde fornemmelsen, og når du har fundet den, gerne efter en 10 minutter, så kan du altså tage hul på næste del af træningen. Men opvarmningen, her handler det ikke om at være god til at spille dart. Her handler det om at lægge fundamentet for, at du laver gode resultater i resten af din træning. I næste del af træningen, der vil jeg anbefale, at du på forhånd har udpeget et fokuspunkt, som du gerne vil dedikere dig til. Det kunne eksempelvis være dobler, eller tripler, eller lukningskombinationer. Det kan ofte være fristende og vil nå at træne det hele på én gang. Men vores hjerner lærer bedst ved, at vi er fokuseret på én ting ad gangen. Det kan ofte være fristende derfor, der anbefaler jeg også, at træne det hele. Vælger en specifik del af dartspillet, man gerne vil fokusere på. Og det betyder så også, at din darttræning vil være langt. Det kan ofte være fristende og fokuseret, end den ellers kunne risikere at have været. Når du er nået så langt, så er der gået 30 minutter. Og på det her tidspunkt, der vil jeg anbefale, at du indlægger en pause. Den behøver ikke at være længere end 5 minutter, men for mange, der begynder koncentrationen altså at svigte efter en halv time starttræning. Og bare det at bruge 5 minutter på enten at hente en ny kop kaffe eller få strakt ud i skuldrene, det betyder altså alverden i forhold til at kunne gå ind til næste session og få kvalitet frem for kvantitet ud af din darttræning. I den næste del af darttræningen, der vil jeg anbefale kamprelevant darttræning. Jeg hører ofte, at spillere de hævder, at 501 er en dårlig måde at træne på, og jeg kunne ikke være mere uenig. Jeg synes grundlæggende ikke, at øvelsen kan stå alene, men det er klart, at eftersom det er det format, man skal ud og spille, når man spiller stævner og turnering, så nytter det heller ikke noget, hvis vi ikke er forberedt på det, når vi kommer derud. Når det er sagt, så behøver man jo ikke at spille 501 i sin rene form. Man kan også spille eksempelvis 301 eller et læg-set-format, hvor man spiller ned fra 170. På den måde sikrer du dig, at du får trænet de afgørende faser af spillet, og på den måde, der skulle du også gerne stå endnu stærkere næste gang, du står ude i en turneringskamp. Når du er nået så langt med træningen, så er du næsten færdig. Men noget af det, som rigtig mange undervurderer, det er at bruge tiden på at få reflekteret over den træning, man netop har udført. Det er et af de bedste værktøjer til at sikre sig, at man løfter sin darttræning op på næste niveau. På den måde, der kan din næste darttræning altid bygge videre oven på den forrige. Og den måde, jeg anbefaler at gøre det på, det er at tage en helt klassisk notesbog frem, uanset om det er i hånden eller om det er på telefonen. Men reflektere lidt over, hvad gik godt i træningen, hvad gik knap så godt, hvad kan du med fordel ændre eller huske på til næste gang. Hvis du gør det, så garanterer jeg, at din darttræning bliver langt mere effektiv, end den havde været, hvis ikke du gjorde det. Så for at opsummere, så er der altså ikke én rigtig måde at træne dart på. Men det er vigtigt, at du har et formål med træningen, og at du er fokuseret, mens du træner. Hvis du kan det, så er du allerede rigtig godt på vej til at få det maksimale ud af din darttræning.
Og forhåbentlig så har du også kunne bruge nogle af de her tips til at kunne optimere din egen træning foran dartskiven. Så med det, så vil jeg egentlig bare sige tusind tak, fordi du så med, og rigtig god fornøjelse ude på dartbanerne.